faktisk nogle af dem, der svømmer rundt og har fået taget nogle bidder af deres underkæbe, så man rigtig kan se de store tænder. Så prøver vi. Du passer I på med vand. Så. Det er altså bare lige efter cirka 10 sekunder, jeg har haft det ned, så har de altså allerede fået taget fat i noget af skinnen her i hovedet, begyndt at flå det af. Det er sådan, hvis I prøver at lægge mærke til det, som jeg fortalte til piratfisken, de kan altså ikke se særlig godt. Når jeg sætter den her ned, og så den første har lugtet, at der er altså et byttedyr her, de kan spise, så tager den fat og begynder at ruske helt vildt. Og så fordi den rusker, og det bare hele vandet, det vibrerer bare, så kommer alle de andre hen til der, hvor der sker noget. Og så begynder de også bare at tage fat og rusker. Nogle gange så kommer de rent faktisk til at tage fat i hinanden og begynde at ruske os. Men så er nu piratfisk, de er meget hårde at føre. Og hvis de mister en finde, så vokser den altså bare ud igen. Prøver vi igen. Så er hovedet altså røget væk. Lige om lidt, der kommer vi til det rigtig, rigtig gode. Der kommer vi til der, hvor der de får hul på maven, og så kommer der en masse indvold ud. Vi vil prøve at se, om vi kan genkende nogle af de indvold, der kommer ud. De fik simpelthen tømt det hele. De kunne slet ikke nå at få det op, så de kunne se nogle af indvoldene. Det er simpelthen bare fuldstændig tømt herinde. Vi har en lille lever, tror jeg, der ligger herinde bagved. Ligger simpelthen den her. Skal du prøve at røre den? Nej. Så prøver vi igen. Jeg har taget en vandfaste mascara på i dag. Det er vigtigt at huske sådan en dag som i dag. Kan I se, hvordan de bare hænger godt fast? Den vil ikke slippe den her. Det smager næsten for godt. Så har vi kun lige benene tilbage. Så hurtigt går det simpelthen. Og det er altså kun, hvor der er cirka 10 piratfisk på sådan en her på 1.